Okay, så vi siger... Just eating in my mouth. Så du spiller, så venter vi. Jeg så lige med Luke knække sig. I stedet for 5 sekunder. Nej, det er ikke. Pas med Luke. Ude på gulvet? Nej, ude i kanalen. Udenfor. Okay, så indenfor der til i stedet for... Det ser ud af det der lille vandstykke ud mellem det. Sig mors. Nej, reelt mors. Jeg så det med Luke. My beloved. Efter bade er der nogen, der kan lade deres håndklæde blive. Hvorfor? Så vi kan tørre vores hoveder med dem efter. Ja, det ligger bare backstage. Der skal ikke gås af hvis I ikke sveder, så skal I rene. Jeg kan godt lade mit blive. Han har et band efter det her. Nej, jeg kan ikke lade mit blive. Ja, vi laver et album til ham. Nej, vi laver en sequel. Sabbatåret. En dag sat, det er bare Rudolf Frank og Fortnite. Det hedder bare sådan 11:48. Det er der, vi vågner. Mange ting der her. Det var ikke sjovt sagt, det der lige. Det var virkelig funny. Så lader vi... Altså, du har lige sagt, at... Ups, sorry. Ja, vi har nævnt, nu. Det tager lidt tid, men vi gør det. Bare lige udfordret. Nu er det lige stillet. Og så embrace det lige der. Luk lige øjnene. Fat lige, hvad fuck det er. Hvad er det her lort? Kan du ikke lige råbe til dem ude på lokummet, at de skal komme ud? Det er fandme nu. Det er faktisk lige... Okay, drenge. I starten, så er det helt op. Kommer I op uden at lave på lige der? Så åbner vi op. As you do. Ja, men den er jo helt okay, drenge, så er det nu. Hvem har taget min gin tonic? Hvor fuck er min gin tonic? Nogen, der har set min venstre. Nogen, der lige så for de der vandflasker kommer med. Så går vi ud nu. Kom du selv. Man kan altid mellem hver. Det er op på scenen før vi starter. Nej, det skal ikke. Nej, direkte intro. Op. Ja. Speechbox. Gå ind i midten. Hvordan kan vi ikke gøre det derude? Nej, hvor er der så her? Hvor er Nikolaj? Ind i midten med Martin. Nikolaj er ude at skide. Ja, vi venter på Nikolaj. Vi er nødt til at vente på Nikolaj. Nej, han kan ikke skyde nu. Jo, for sådan 5 minutter siden. Hvor lang tid er det tilbage? Vi må starte nu. Hvor lang tid er det tilbage? Nikolaj. Klar. Vi har fandme arbejdet for det her. Ja. Altså, det er et halvt år det her, vi har brugt på. Både på musikken, og nu står vi her. Ja. Altså, der er ingen andre, der får muligheden. Og nu er vi her jo. Altså, det kan godt være, at det er forældre, venner, familie og sådan noget, ikke? Men altså, vi skal jo give dem et show. Ja. Og det skal vi fucking give dem jo. Nyd det, dreng. Nyd det. Vi har knoklet på det her. Vi er heldige, vi får lov til at opleve det her. Altså, alt hvad vi har lavet jo. Vi skal om 1 minut, så skal jeg dø! Det er meget klassisk, vi kommer sent.
Det kan mig slå dig, men jeg går. Lysten går ved, går igennem skoven ganske alene, stille i selv.
startet med erotisk musik. Og nyder min sensommerfisse, mens jeg hygger og knupper på min pæl. Modne kvinder badet dybt, grønne grene, gødt tit og frem. Går igennem skoven ganske alene, nu skal jeg hjem. Går og tænker på sensommerfisse, mens jeg hygger og knupper på min hæl. Jeg har da sagt, at I ikke må skide i badet. Jeg bliver nødt til at gøre noget. Det hjælper ingenting. Jeg tror, jeg har brug for hvad skal jeg sige, en lille... Fuck. Kom ud over hende, kan det for baby shower. Jeg siger, at selv fordi min bukser er lidt blauer. Har så meget sex, at man kunne kalde mig whisky-havler. Løber rundt i byen, indtil jeg finder en cykel. Så er jeg den, der er sluttet. Så står der en tud. Sætter turen hjem til passen. Jeg giver ham lidt på kassen. Vi skal se at roligt kvæl, mens jeg giver ham min kanal. Og efter det, så kan jeg have brug for en lille... shower. Jeg skal ikke have nogen sandwich, spiser som en mad bitch. Dagens ret, væk mig når jeg er træt. Noget der kan snavse, fylde i min navse. Jeg har prøvet hver begge ligesom minus. Det er BTV! Skal vi komme til en minus? Sagen træt af lidt, kan du tro, jeg vil plage. På den ting jeg vil have, på den ting jeg vil have. Pas min ris, kylling, kød. Sig det! Smør, smør, smør! Skal du ikke bare have en hvid monster, som du plejer? Jo, så er det godt. Men bare rolig. Vi har jer. Gæt hvad der til det sammen. Er I klar? Vi er bare til jer. Kom nu lidt. Bare et sidste spørgsmål til dig. Bare lige sådan afklarende. Vil du ikke venligst lave en isomorfi mellem gruppen af enhedskvartalioner og, hvad skal vi sige, 2x2 matricer med komplekse indgange? Ja, gør det. Har du noget at sige? Ja, så bliver det desværre nødt til at hive noget til 7, desværre. Det kan jeg godt mærke. Kræfter ikke med 7 matematik. Slut med penge. 6,7 tog din mor lige når en søg. God min snit er over 5. Så sæt dig på min lær. 6,7 tog der fremtid ind i by. God min snit er under 7. Det er dit og værst i liv. Og jeg fik 7 i matematik. Så du kan sutte på min pik. Jeg vil finde en historie. Man tager busser på min køje.
reagerer med steg. Jeg har metaller på hele min krop. Det ældste på mig, det er min kok. Jeg nøgen så meget, kan det oxidation. Det sparer til mig reduktion. Jeg får en til at give fuck. Så får jeg motherfucking hænder op med os. Jeg får en til at give fuck. Op med hænderne. Så får jeg motherfucking hænder op. Mit navn det er Elars. Jeg tweeter ikke så fra Amsterdam. Min søn døde, men jeg er woke mind virus. Jeg har selv er bygget som en parcel. Fordi jeg er nazist. Mit liv er trist. Jeg er så støft. Det passer ikke. Jeg vil hellere have Trump. Jeg er kæmpe fan. Jeg er dobbelt pomser. Han er the man. Mit navn er Donald. Næststørste klovn. Lige efter Ronald. De siger, jeg har knaldet med en pornostjerne. Og gav en penge for at dække min gerning. Det passer ikke. Hun har aldrig hoppet på min pæk. De siger, jeg vil knalde min datter. Sig mig, jeg tror, der er noget, I ikke fatter. For jeg får rig til at give en fuck. Så får jeg motherfucking hænder op. Og jeg får rig til at give en fuck. Så får jeg motherfucking hænder op. Og jeg får rig til at give en fuck. Så får jeg motherfucking hænder op. Og jeg får rig til at give en fuck. Så får jeg motherfucking hænder op. Jeg skal hjem og Minecraft. Fuck der drop og shit i chat. Hylde blomst, det vand med saft. Snap det slok, vi smash og pass. Gider ikke at pres. Nogen dumt og mega krass. Minecraft, ja, ja. Jeg skal bygge sin palads. Så kommer min første på sejt. Der laver jeg meget lidt nej. Jeg laver ud af hele min vej. Mine venner stringer uden mig. Spørg om jeg vil være med til fejl. Nej, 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 nej. Skat, du må give mig noget plads. For i nat skal mig og drengene derud og give den gas. Vi skal have lag af nat til dagen. Gamer CSD er sagen. Jeg har kornet, det der popper. Ind i vores mund vi propper. Ingen pige, loser og lopper. Ingen sikke tid at finde. Det der ingenting der topper. Ja, i aften bliver et nigga. Roblox, Minecraft, Fortnite. Porno, Roblox, Minecraft, Fortnite. Minecraft blower me load. I Overwatch der er jeg kendt som masturbator. De vil hentage bruger jeg når jeg masturbator. Du udfører de fucking møder. Jeg har 34 gange med plan. De får Jones, Skyler White, som Mr. Hanks. De burde pille holder mig. Hammer ingen plan. Hvad fanden? Vi har fået solskinner udefra. Timer i skolen, de må gerne starte. Tisser i buksen kan jeg ikke holde op. Fuld fart frem, for jeg giver mit fuck. Jeg er glad, skipper det bad, skal ikke have mad. Der er bare nogle ting, som der må vente. Det kan jeg gøre, når først jeg har talt. Som den ene er, har de suget til at høre. I skolen vil jeg holde mit snit, drømmer tit aldrig røg med en klit. Ingen kvinde, der rører med mit skidt, før jeg giver op. Kalder man røg, de rører, der piker en engel, spiser en ringel. For vi skal game, vi skal game, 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 game. Roblox, Minecraft, Fortnite. Porno, Roblox, Minecraft, Fortnite. Porno, Roblox, Minecraft, Fortnite. Hvis I ikke har oplevet det, vi fucking ligger der for tredje kor. Lad mig fucking ud. Vi kan godt en til gang, ikke? Kom nu! Tak skal I fucking have. Men klokken, den er
de overdrev. Boller hende i røven, ikke noget hun underskrev. Gør det uden tøven, gør det i et dække. Du suger kæmper, rammer halen først, for jeg er mega skæv. Livet kører for skat, køber ham med visdom. Forfra, stejndam, bagfra, stejndam. Vinde mig og fisse kus, fuck, gør jeg pisse kus. Fisse mig, I kan godt tage, kom så! ABC, nu er gymnasiet, fast mig til nu. ABC, nu 3, 2, 1, nu! Skal vi så på Irish nu? Så skal vi ikke til bare en lille tur til Irish, og købe det til 40 kroner. Altså bare en lille tur. Bro, de spiller altid sådan nogle dårlige remixes, så dem vil jeg også se. Hold med mig! Hold med! Moshpit! En sidste gang, ikke? Faktisk nok ikke min yndlingssang, hvis jeg helt selv skal sige det, fordi det er nemlig til min helt store kærlighed. Det er nemlig øl. Ja. Humlen, malten, Jørgen Klok lærte skæringsprocessen. Jeg elsker jo at drikke, for det får mig til at jeg for øllen skummer, så jeg summer og får mig lige ros. Kom så, drenge! Hey, når vi drikker, så viser snine danser. Vi kan godt lide. Jeg får deres, jeg har spruten, ja, den rammer, så nu får du dig en lammer. Og hejs mig op i masten, og giv mig lige flaske af skål. En gang til! Hey, når vi drikker, så viser snine danser. Der er nu. Noget med en kvinde og noget med selvrespekt. Når de ser mig, så er det væk. Men aldrig har det krævet mig, for jeg kan elske dig. Kom så!
godt. Vi gør det. Nej, det er 2 mod 8. Det er perfekt, Asmus. Du skal bare dårligt. Det er perfekt. Det er perfekt. Vi er færdige. Det er perfekt.